holder den lidt oppe af. 30 sekunder. 30 sekunder. 30 sekunder. Kom. Ja. Hun havde læsioner i bugen og kraniebrud. Det er sådan set mig, der siger, det er der, I skal ramme. Jeg gjorde, hvad der var planlagt. Jeg vil bare gerne høre, er alle okay? Er alle okay? Skift. Negativ. Kritisk. Reager. Hvad bag? Så er det at trække vejret. Skift. Han er stabil, men han har fået amputeret venstre ben højt over låret. Han har fået amputeret højre ben under knæet. Han er skadet af skridtet på pungen der. Han har haft åbent abdomen, altså hele mavepartiet. Så der er inderblødning, det er der ikke. Jeg tror, alle lidt havde krydset fingre for, at vi kunne gå ind i historien som det første hold, der ikke fik slået nogen ihjel. Lad os i respekt minde vores 3 kammerater. Lad os mindes dem og respektere dem med et minuts stillhed.